Yes, en. Ja! En fod ud fra vand. Jeg føler ikke, at du fik en igen. Jo. Fik du et? Fik du et? Mm. Nej! Spottede den? Ja, den gjorde. Nå, nu er den i hvert fald kommet i gang. Tre. Et snød. Åh, det regner ud. Altså, det kan jeg vel godt. Ja, det er vist tre. Ja! Igen! Åh, der kan jeg rette den. Ja, det er ikke godt, men det er. Jo, så er altså alle altså andre, der fik sidste gang, er det? Ja, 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 yes. Hvorfor vand? Jeg tror, det er en. Hvorfor jeg vand nu? Tror du? En tre. Jeg fik en. Ja! Jeg fik en ener. Ja, den er lige. Nå, den vil kun være på tre. Hvad var det kun mig? Og den kan ikke gøre to gange streg. Hvis den gør to gange streg, så kan det bare blive, den hader mig. Din tur. Hej. Hvis du ikke får, så stiller jeg det over på trappen lige to minutter eller andet, så står vi lige. Hvad? Jeg står nede i stænger lige nu. Hvad får du vand nu? Ja, garanteret. Nej, er der kun tre her på den her? Du kommer op på trappen nu, gør? Nej, jeg gør ikke. Nej, nu får jeg gerne til det. Nej, du gør ikke. Hvad jeg gør? Nix. Jeg ruller lige igen. Jeg gider ikke kun en.